Hejsa, det er Palle fra Dreambikes. Jeg står her foran vores kabinescooter model Nordic 30 i flot metallic rød. Det jeg gerne vil i dag, det er at give jer en tur rundt i alle funktionaliteter, en slags online brugsanvisning på vores kabinescooter. Det er således, at de er alle sammen udstyret med alufælge, de er med skivebremser for og bag, så gode stabile dæk. Så er der udstyret med serienlygter, det vil sige, at der er kørelys på den. Der er også mulighed for nær- og fjernlys på den. Hvis vi går videre op, så er der naturligvis elviskere på, vinduesviskere her, og der er udstyret med sprintervæske i den her visker her, så det er selvfølgelig også på. Går vi videre op, så er den udstyret med soltag, det vil sige, at man kan lige åbne op her, så man lige kan få lidt vind i håret her, og den er nem at lukke igen. Udstyret med en folie eller en film her, så man ikke bliver helt skoldet, når man har solen stående op fra. Så er jeg lige gået indenfor i kabinescooteren her. Jeg tænkte, jeg lige vil tage jer med ind for at fortælle lidt om, hvordan den fungerer. Og her i displayet, så er det således, at i siden her kan man se, hvor meget man har tilbage af batteriniveau. Så er der triptæller, der er volt på batteriet her. Så har vi farten, den kører op her midten, og man har også speedometer i siden. Og i højre side herovre, der har I så radioen, som er koblet til displayet her. Og så er det selvfølgelig, at den er slukket radioen, og den er tændt radioen. Og så er den klar til at køre. Ja, så har vi nøglen hernede, og det er så dejligt simpelt. Man drejer den bare lige her, så aktiverer man kabinescooteren. Og så kan man se op i displayet heroppe, der har man nu gang i den. Og for at køre kabinescooteren, så er der mulighed for at sætte den ned i D. Det er for at køre fremad, og man kan også sætte den i R for at køre baglæns. Så har man displayet her. Og selvfølgelig så er det således, at hvis man har den i det, man kører, så drejer man håndtaget, og så kører kabinescooteren. Og vedrørende lyset på kabinescooteren, så er det således, at på den her kontakt her, som sidder i højre håndtag her, der er der mulighed for at tænde. Så kører man med kørelys på gulen og scooteren, og hvis man kører den over på den anden her, så har man mulighed for at køre med langt og kort lys. Og det styrer man så på det andet herovre, langt lys eller kort lys. Og det samme, så kører man tilbage på kørelys, eller man kan slukke den helt her. Og på venstre håndtag, der har vi vores blinklys. Der er det til højre her og til venstre her. Så har vi knappen her, det er til vores vinduesvisker. Og der trykker man til den bare her, så kører vinduesviskeren. Og der er mulighed for underknappen her, hernede, og køre sprintervæske på. Og så slukker man der. Så er der også en blæser i bilen, i kabinescooteren. Og der er en almindelig til at skabe cirkulation, og så er der en lille varmeblæser med en 400 watts varmeblæser i. Og der er også vores stik her, hvor man kan oplade sin batteri med sådan en ganske almindelig lader her, en 12 volts lader. Og vedrørende sprintervæske til kabinescooteren, så sidder den lige hernede i beholderen. Der tager man lige knappen op her, og så sidder beholderen hernede, så der fylder man i her. Så sætter man bare den her igen. Og på kabinescooteren er selvfølgelig håndbremser både for og bag. Det er hydrauliske skivebremser, der sidder på kabinescooteren. Og så er der ovenikøbet sådan en låsefunktion her, når man parkerer. Og den gør man ved at trykke ind her og sætte den op, og man løsner på den måde her. Så det er bremserne på den. Ydermere, så er der også hernede en håndbremse, som kan benyttes, og man løsner den igen, som der. Og når vi lukker her, så er der selvfølgelig el-sideruder i kabinescooteren. For at tænde radioen holder man en knap inden her, så tænder radioen og kører i displayet. Slukker den igen her, og der er mulighed for at køre op og ned på radiokanalerne. Så er der volumeknap og for forskellige betjeninger her. Og så er der også USB-stik til den her og Bluetooth. Ja, og for at give et indtryk af, hvordan man sidder i vores kabinescooter, så vil jeg lige prøve at give jer en lille tur i med sæder og så videre her. Og det er således, at føreren sidder i et rigtig fint sæde her. Der er seler, som vi har her, som man trækker hen over her og låser sig fast med her. Og så er der selvfølgelig mulighed for at vippe sædet her, så man kan komme om bag i, hvor der er seler. Der er seler til to små børn, men den er indregistreret til én person bagved her. Ydermere så er sædet også lavet, så det selvfølgelig kan køre frem og tilbage her. Og som I kan se, så er der også plads til en fuldvoksen mand heromme på bagsædet.
Og så slukker man her og stiger ud af bilen her. Og så er det således, at man stille og roligt lukker døren her. Så har vi en manuel lås på bilen der. Og så er der selvfølgelig mulighed for at slå alarm til bilen. Så er vi ved at være fornuftige igennem det her. Nu kommer vi til den sidste del, som er selvfølgelig lygter bagtil. Og der er selvfølgelig også blinklys osv. Og der er bremselys heri. Og så har vi selve vores lader her. Det er således, at der er en ganske almindelig lader, som man sætter i stikket her. Og det er med ganske almindelig ladestik, som man sætter her og forlænger den til. Der er også en hovedafbryder til kabineskuteren, som kan bruges. Der har vi selvfølgelig nummerpladen, så den er indregistreret. Reflekser og bakkameraet nede for neden. Så det er simpelthen vores kabineskuter